Dana Beach er et moderne hotel med alt tænkelig bekvemmelighed og service. Her bor man med alle faciliteter inden for rækkevidde, blandt andet tre store swimmingpools, hvoraf to er opvarmet, og separat børnepool med rutsjebane, legeplads for børnene, vandsports- og dykkercenter og meget mere. Man bor på gode dobbeltværelser med aircondition, hvor de fleste har balkon eller terrasse. På området findes to store restauranter og adskillige barer, caféer og et diskotek. Og skulle man blive træt i benene i løbet af dagen, sejler der gratis taxibåd ned gennem resortet. Hotellet er attraktivt for alle. Her er aktiviteter for enhver smag og for alle aldersklasser.